Kold. Jeg er rigtig sej. Nej, okay. Hej alle sammen. I dag, der vil jeg give jer nogle gode råd til, hvordan jeres dage kan blive nemmere og mindre stressende, så det kan blive nemmere at holde ud. Ja. Så lad os bare komme i gang. Jeg har gjort det sådan, at jeg har 10 punkter til stress, bedre humør, og så noget, der hedder life hacks, altså sådan noget, så du hacker livet. Ja, svært at forklare, finde ud af det. Men jeg tror, vi skal starte med stress. Så lad os med. Nummer 1 kommer her. Drik masser af vand. Jeg ved godt, det er irriterende hele tiden at høre på, fordi jeres forældre garanteret bliver ved med at sige det til jer, men altså, det er virkelig vigtigt. Så drik masser af vand. Så meget I kan. Okay, måske ikke lige så meget I kan. Bare drik 2 liter om dagen. 2 liter vand om dagen. Ja. Nummer 2. Og så er der den, der hedder væk fra mobilen. Altså væk fra internettet og alt muligt. Altså jeg har prøvet, hvor jeg var sådan en hel dag, hvor jeg ikke brugte skærmen. Jeg så ikke tv. Jeg brugte ikke min mobil, min computer. Sådan gik hele min dag. Det var hårdt. Men det var meget mindre stressende. Så noget kan jeg anbefale jer. Nummer 3. Gå en tur. Ja, der er ikke så meget at sige der. Gå en tur og gør dig mindre stresset. Sådan er det. Nummer 4. Så er der den her. Jeg ved ikke, om det passer. Men det er et tip, jeg har fået fra Instagram. Og der er rigtig mange, der siger, at der står, at hvis man spiser en banan, så bliver man faktisk mindre stresset. Jeg har tænkt mig at teste den i løbet af de næste par dage, så det bliver sjovt. Nummer 5. Så er der det, der hedder læse en bog. Jeg ved godt, det lyder dødssygt, undtagen jer, der er læsehest ligesom mig. Men det er virkelig en god idé. Find en rigtig, rigtig god bog. Og så sidde og læse den, for det er virkelig afslappende og hjælper mod stress. Nummer 6. Hvis du nu har rigtig mange ting, du skal huske, og du ikke kan huske dem ind i hovedet, så skriv dem ind i noter, tag et screenshot og brug det som jeres baggrund på jeres mobil. Så slipper I for at rende rundt og huske på det hele tiden, så er det meget nemmere. Nummer 7. Okay, nummer 7, det er, at du skal sortere dine ting. Altså hvis nu du har alt muligt stående på et værelse, som du ikke bruger længere, så sorter I det og få det smidt ud. Få det væk, så dit værelse ser mere ud overskueligt ud. Det hjælper en hel del. Det kan jeg virkelig anbefale at gøre. Nummer 8. Nummer 8, det er, at du skal lave noget afslappende, som du kan lide. For eksempel tage på en picnic. Jeg ved ikke. Noget af den stil. Nummer 9. Slap af. Altså. Bare slap af. Tag dig en lur. Et eller andet. Bare sørg for, at dit hoved ikke koncentrerer sig. Bare chille. Tag en lille lur på en halv time eller sådan noget. Selv 10 minutter kan gøre en kæmpe forskel. Det er virkelig, virkelig god idé. Nummer 10. Og den sidste. Tag dig et langt, varmt bad. Det hjælper virkelig. Det får dig til at slappe meget mere af. Og jeg ved, at varmt bad, det er virkelig behageligt. Så langt varmt bad. Så kommer bedre humør. Nummer 1 i bedre humør er rent værelse. Sørg for, at når du tager noget ud af dine skuffer, og du er færdig med dem, så sæt dem i dine skuffer igen. Så der ikke er rodet på dit værelse, men at det er ryddet op, og det er ikke længere et bumpet lokum. Det kan virkelig også gøre dit humør meget bedre. Hvis nu du har kommet hjem og har haft en lang skoledag, og du så kommer hjem, så er det en af de værelser bare noget lort. Det er virkelig noget andet. Så bare fokuser for at rydde op på dit værelse, så skal det være god. Nummer 2. Dyr. Hvad kan man sige det? Jeg har en kanin. Den vil jeg ikke lige vise jer. Det vil jeg vente til, at Albert og jeg, vi laver en... Hvad hedder det nu? De der dyre ting, jeg kan huske, hvad det hedder.
hvor man viser sit kæledyr frem. Jeg vil ikke vise jer ham, men jeg vil vente. Til gengæld så vil jeg vise jer den her video af mig, der er ved at lære en hest, jeg virkelig elsker, med navn Cody. Jeg er ved at lære ham et trick. Den kommer her. Tre. Løft ud. Løft ud på dit værelse, det virker lige så godt som rydder på dit værelse. Det er virkelig rart at få noget ild til hjernen. Nummer 4. Jo, opmuntring. Har I set En flænge i himlen, altså The Fault in Our Stars? Hvis I har set den, så hjemme hos Augustus hænger der en masse af de der opmuntringer. Hedder det nu? Jeg siger ikke, du skal bombardere med dem, men for eksempel bare hænge et par stykker op på dit værelse eller sådan noget. Eller hænge noget op på din væg, der gør dig glad, ligesom dem her, ikke? Noget af den stil. Bare så du kan, når du er lidt ked af det, og du gerne vil have dit humør skal være bedre, så kig på det, og så bliver du straks glad igen. Nummer 5. Hør noget musik. Hør noget musik, du elsker, for det gør dig nemlig ikke godt humør, når du hører noget, du godt kan lide. Svært ikke. Nummer 6. Hjælp andre. Det gør dig glad, når andre folk hjælper dig, så det gør også dig glad at se, når du hjælper andre. Altså når andre er glade, bliver du også glad. Det er noget logisk, jeg ikke gider at lære jer, som jeg selv ikke helt fatter. Men altså, når du ser andre blive glade, så er du selv glad. Så hjælp andre, det gør både dig og den du hjælper glad. Nummer 7. Ryk rundt. Ryk rundt på dit værelse. Det er virkelig rart, at når du kommer hjem fra skole for eksempel, og dit værelse er så ryddet rundt, fordi du har ryddet det rundt den anden dag. Det virker næsten som en helt ny start-agtig. Altså, ny chance eller sådan noget. Det er en virkelig god idé. Bare lige sådan rykke rundt på skrivebordet og sengen, eller hvad ved jeg. Bare rykke lidt rundt. Det er en god idé. Nummer 8. Prøv at finde de 3 bedste ting ved din dag, der har været der. Så bliver dit humør meget bedre af at tænke på dem. Nummer 1. Grin og atter grin. Den kender vi vist alle sammen. Bare grin løs, så bliver du straks glad. Se en sjov video. Jeg ved ikke, men du kan ikke kilde dig selv. Gør den fjollet. Den sjov. Kig dig selv i spejlet og lave et virkelig underligt ansigt. Jeg ved det ikke. Bare grin. Grin løs. Nummer 10. Gode gamle minder. Det kan gøre dig i meget bedre humør. Kig på nogle, hvis du har nogle billeder, det kan være i din mobil, i sådan en mappe, af noget du har gjort sammen med dine veninder, din familie, hvad ved jeg, som virkelig har gjort dig glad, så kig på de billeder, og det gør dig igen glad. Det er rigtig gode ting, de der billeder, jeg er. Tak til, hvem har det nu, der lavede internettet? Hvem opfandt internettet? Shit. Nu er vi så nået til den sidste ting. Det er lifehacks. Og den første er, jeg tror, hvis du ligesom mig elsker jordbær, men du er virkelig irriteret over den der grønne silk, der sidder på, så tag ture og put den op midt imellem jordbæret, så ryger den nemmere, falder den nemmere af. Meget smart. Nummer 2. Hvis du gerne vil have nogle videre tænder, så dyp din tand først i bagepulver. Jeg har ikke prøvet det her, men der er en hel masse på Instagram, som siger, at det er en god idé. Så prøv det, hvis du gerne vil have hvide tænder. Nummer 3. Hvis du gerne vil have en højtaler, men du ikke har råd til det, så bare put din mobil i et stort glas. Så kommer der den bedste lyd ud. Det er genialt. Jeg bruger den mindst en gang om dagen eller sådan noget. Det er helt fantastisk. Nummer 4. Hvis du nu har, når du lige har puttet en nejlak på, så skal du dyppe dine hænder i iskoldt vand i 30 sekunder. Nogle siger det virker, nogle siger det ikke virker, men de fleste siger det virker, så jeg vil anbefale dig at prøve det. Hvorfor ikke? Så slipper du for at vente på de der kvarter 20 minutter på dine negle, så jeg bare dyp dem i 30 sekunder iskoldt vand. Nummer 5. Jo,
Jeg tror ikke, jeg er den eneste, der virkelig hader, når man får tyggegummi i håret. Og nu har jeg endelig fundet et trick til det. Du skal bare have sådan nogle istapper, og så bruge dem til at få det ud. Svært er det ikke. Bortset fra, at det er måske lidt svært at finde isterning. Skip it. Nummer 6. Nummer 7. Der er også mange, der siger, at æbler virker åbenbart bedre end kaffe, når du er træt. Så i stedet for at drikke kaffe, så slukker det æble. Nummer 8. Er du ikke også træt af, at når du skal låse døren op, så er det hele tiden den forkerte nøgle, og det står nede i stiver. Eller hvad det nu hedder. Og du virkelig bare skal komme ind, og du ikke kan finde den rigtige nøgle. Tag nogle forskellige farvede neglelakker og farv dine nøgler. Så kan du altid huske, hvad for en, der skal bruges til, hvad for en dør. Hvis du har svært ved at vågne op, så bare drik et iskoldt vand. Det må du. Det var nummer 9. Så vi er til den sidste, nemlig nummer 10. Hvis du er forkølet, så skær du løg i skiver. Sæt dem på en tallerken meget tæt på, hvor du sover. Og så sov. Og så når du vågner op, så er din næse meget bedre. Eller hvad vil du kalde det? Jeg ved ikke, kan man sige snotfri? I don't know. Snotfri? Ja. Jeg har heller ikke prøvet det her, men det lyder meget smart. Okay, det var så min sådan lidt en dag bedre og nemmere video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at like, kommentere og abonnere. Det hedder jeg. Hej hej! I dag der skal jeg lave sådan bliver din dag. Prøv igen. I dag skal jeg lave sådan en, der hedder Nummer 8 er, at du skal finde 3 positive ting ved dagen. Hvis nu du kommer hjem, og din dag bare har været lort, så prøv at se de 3 lyseste ting ved din dag. De 3 bedste ting. Okay, nummer 7 det er, at du skal jeg ved godt, at jeres forældre bliver ved med at sige det til jer, og I bliver det er perfekt. Ja, det